Så jeg startede sådan set som blandemester over på vores betonværk. Og arbejdede med at få det første udviklet der, få det til at virke og få kørt alle kvalitetsstyringssystemerne ind, for dem er der mange af. FC Beton, det er en familieejet virksomhed, der har eksisteret siden 1942. Det var dengang bestående af 2 hestevogne og 4 heste. Forretningen har udviklet sig sådan stille og roligt, og vi har i dag et af de største færdigbetonfabrikker i Jylland. Hovedforretningen, det er jo selvfølgelig fliser og belægningsdelen. Og så har vi en del af vores forretning, der omhandler færdigbeton, leveret i flydende form. Storm Advokatfirma er jo et firma, der med al tydelighed er på vej frem i verden og har noget pondus og noget go. Nu har vi lige været ved at købe fabrik, og så skal der laves en masse kontrakter. Der er også masser af forskellige andre kontrakter med leverandører osv., osv., hvor det nogle gange kan være en rigtig god idé at lige have nogle kloge øjne på, hvad betyder alle de her fine ord, der kan stå. Så der har været rigtig mange muligheder til at bruge det. Frem for alt så er det også en god sparring, fordi der er en rigtig bred vifte af kompetencer, der sidder og er klar til, at man kan ringe og spørge, hvis man har noget tvivl. Og det synes jeg er en af de rigtig store fordele ved det, at de favner ret bredt og har en faglig kompetence på et bredt område. Det synes jeg er en kæmpe stor fordel. I bund og grund så handler det om, at man kan stole på, at hvad der bliver sagt, og at der er hurtig effektiv rådgivning af de rigtige mennesker. Det er ret vigtigt, og det synes jeg er bestemt, at jeg har oplevet inden ved Storm Advokat.